I den her video der vil jeg lave en blærerøvsknude. Det vil sige, hvis du skal til middag eller et andet selskab og vil have slips på og gerne lige vil skille dig lidt ekstra ud med den her lidt seje knude. Så lad os starte med at binde slipset. Kom lige tættere på, så I kan se hvad jeg laver. Det vigtige når vi binder det her slips, vi skal binde med den tynde ende, så den tykke ende, den skal faktisk sidde lidt kortere end der hvor vi gerne vil have den til at slutte. Sådan. Det vi starter med, det er at vi tager den tynde, går henover, så skal vi op, indefra og ud igen, ned til samme side. Så går vi bagved og udefra og ind og låser her. Det er lidt ala, når vi binder en almindelig slipsknude. Så går vi henover, ligesom vi kender en almindelig slipsknude. Der er det bare den tykke ende, vi gør det med her, den tynde. Den skal så ned, så vi laver en lås. Det er første lås, vi laver. Der er flere i den her. Så går vi rundt, op. Så skal vi lige hen og fange det yderste lag, det vi låste med før. Så skal vi nemlig ind og lave en lås mere. Sådan. Her der kan det godt være lidt svært lige at få det strammet ordentligt til slipset. Sådan der. Så har vi sådan en fin trekant. Og det er egentlig det, som vores slipseknude går ud på i den her video. Det er den her trekant. Nu lukker vi lige kraven, så vi kan se, det er et fint resultat. Det eneste, der er lidt med at træls, det er, at vi ikke har så meget snip tilbage, så den gemmer vi lige heroppe i kraven. Så er den væk. Sådan, det var en blærerøvsknude, som ser lidt anderledes ud end de fleste. Og det er nok ikke alle, der brillerer at lave den her til den middag, du nu skal til. Så held og lykke med binderiet.